Hvad er synd? Der står sådan her i Romerbrevet kapitel 5, vers 12. Derfor, synden kom ind i verden ved et menneske, og ved synden døden. Og sådan kom døden til alle mennesker, fordi alle syndede. Synd er sådan et begreb, som man godt ved forholder sig til religion på en eller anden måde, og også til kristendommen. Men hvad er synd egentlig? Jamen synd er et eller andet med at ramme ved siden af målet. Synd er et eller andet med at handle forkert. Men synd er faktisk også mere og dybere og mere alvorligt, så at sige. Synd er noget, der bliver nedarvet, noget som ingen af os kan sige os fri fra. Synd er der faktisk helt fra, på en eller anden måde, fra undfangelsen af, og lige indtil vi bliver fri for den. Paulus, han siger selv, at synden er noget, som kommer fra vores forfædre, og så bliver videregivet. Det er lidt ligesom, når du har to forældre, de har den øjenfarve, de nu har. Hvis nu vi forestiller os, at nu gør vi det helt enkelt, at det ene sæt af dine forældre har blå øjne, og den anden har, nu siger vi lige, at det er brun det her, for det har ikke nogen brun farve, men lige nu bliver det rød, har brune øjne. Hvad så med dig? Jamen så arver du deres egenskaber. Og hvis nu det er en ren brun øjne, vi har med at gøre her, så er de dominerende i forhold til de blå. Og så vil du sandsynligvis ende ud med at få brune øjne. Hvorfor? Fordi du har arvet de her egenskaber fra dine forældre af. Sådan er det faktisk også med synden. Den bliver nedarvet. Og vi kan ikke sige os fri fra den. Den springer ikke nogen som helst generation over. Vi er alle sammen plaget af synden. Og det betyder, at alle mennesker er i udgangspunktet vendt bort fra Gud. Så alvorlig er synden.